Når virksomheder laver fusioner eller laver en takeover, er det tit fordi de gerne vil styrke deres værdikæde. Derfor så kan det være interessant at kigge på, hvordan den opkøbte virksomhed bliver integreret i den eksisterende virksomhed. Man kan dele det op i 4 grupper af integration, som hedder vertikal integration, horisontal integration, lateral integration og diversifikation. Hvis vi starter med vertikal integration. Vi har valgt for alle 4 integrationer at kigge på Haribo, som jo er et kendt slikmærke, og den tager vi udgangspunkt i. Hvis man kigger på vertikal integration, så handler det meget om, at jo større ejerskab Haribo har i de forskellige stadier, jo bedre er det for virksomheden. Man skelner imellem 2 forskellige integrationer, nemlig forlæns og baglæns. Hvis vi først forestiller os forlæns, så kan man sige, at hvis Haribo opkøber en slikbutik, jamen så kan man sige, så går de jo forud, når de har produceret deres produkt, jamen så er de også sikre på at kan få det solgt på den måde. Kigger man derimod på baglæns, så er det noget, de gør før de har fremstillet deres produkt, altså noget, de skal bruge til produktet. Så det kunne være, hvis de for eksempel opkøber et sukkermærke. Det, man skal huske ved vertikal integration, det er, at virksomheden gør det simpelthen for at opnå et ejerskab, og for ligesom at få kontrol med de her led i værdikæden. Ja, så går vi over til horisontal integration. Det er, hvis Haribo vælger at opkøbe en konkurrent, hvilket for eksempel kunne være Malaco, som også laver slik. Det kan de vælge at gøre af 2 årsager, og det kan enten være fordi, at de vil ind på et andet marked, som her kunne være det her frugtslik, som Maj eller Malaco også laver. Og så kan det også være for at få en større markedsandel, hvilket vil være en fordel. Ja. Går man så videre til lateral integration, så minder det faktisk lidt om de foregående 2, men man kan sige, hvis man tager det her lateral integration, så er det fordi, man opkøber en anden virksomhed, som er på det samme marked, men som man dog ikke er i direkte konkurrence med. Og det kunne for eksempel være Marabou, som jo laver chokolade, hvilket også er en form for slik, men ikke på samme måde, som vi kender Malaco. Så de kan på den her måde komme ind på et andet marked, og derved ligesom få en større markedsandel og sådan. Og diversifikation. Det er, hvis de opkøber et helt andet mærke, på et helt andet marked, som for eksempel kunne være Jolly Cola, så kommer de ind på et andet marked. Og, Yes. Så det er altså de 4 vigtige. Der er vertikal integration, der er horisontal integration, lateral integration, og til sidst diversifikation.